God morgen og velkommen til den her kanal. Jeg hedder Michelle, og den her kanal her, den hedder Michelles Hjørne. Vi er kommet om på den anden side af nytåret, og vi skriver 2025, og det er blevet vinter. Der er kommet lidt sne, ikke så meget. Hver af dem i hvert fald lover, at det bliver frostvejr i løbet af senere i dag. Det er jo faktisk ret meget tiltrængt, når det er, at man har have og sådan nogle ting der, fordi at frosten den går simpelthen ind og slår nogle af de her utøjer og ting og sager ihjel i haven, som måske kunne ødelægge et godt udbytte. Sådan noget som dræbersnegle og sådan nogle ting der. Deres æg, de dør jo, når det er, at hvis det bliver frost, og de ikke er beskyttet godt nok. Så det, at sneen den er kommet, og der er lovning på frost den kommende uges tid, det er jo sådan set egentlig bare en rigtig god ting, når det er, at man prøver på at pynse i have. Jeg ved godt, at der er nogen, der ikke bryder sig særlig meget om frost og sne og kulde og sådan noget, fordi det gør det hele meget mere besværligt. Man skal ud og skrabe sne og is og ruderne, man skal ud og salte, man skal ud og alt muligt. Det bliver glat, og det bliver svært at komme frem og tilbage til arbejdet, hjem og hente børn og alting. Men vi bor nu engang i et land, hvor der kan komme sne, og et land, der burde komme sne indimellem om vinteren. Så det er jo sådan set egentlig med at bide i de sure æble, og så stå lidt tidligere op, hvis man kan det, og komme ud og så få ordnet de ting, som man skal have ordnet. Fordi når alt kommer til alt, så vinteren og frosten heroppe i det nordiske, den er altså vigtig for vores fauna, for vores biodiversitet. Så det er også noget, vi skal bekymre os om, når vinteren i Danmark den stopper. Fordi at så der er noget galt ude i den store verden. Jeg synes også, at det måske godt kunne kalde lidt på, at vi har fået lavet et samfund, hvor alting det er alt for langt væk fra det enkelte menneske. Generelt, selvom der ikke er sne, og selvom der ikke er frost og sådan noget der, så er det jo svært at komme på arbejde, og det er svært, fordi det ligger langt væk fra, hvor man bor måske, og sådan noget der. Man arbejder måske i en anden kommune, og sådan noget der. Skolerne også, de kommer jo også længere og længere væk fra børnene og sådan nogle ting, der de skal befordre sig længere, vores kære små poder. Og det kræver jo noget af alle. Det kræver jo, at forældre kan køre deres børn. Det kræver jo, at der er ordentlige forbindelser, ordentlige veje, og kan cykle på, sikkerhed for børn og rigtig mange ting. Så sådan et vintervejr som det her, det kan virkelig få en til at sætte sig ned og tænke over, hvor langt væk at alting det lige pludselig er. Ikke? Fordi når det ikke har sne, og det hele det bare kører, og solen den skinner, og der ikke er nogen problemer, så er det jo nemt nok at køre for eksempel fra Svendborg til Odense. Det går jo sådan set egentlig bare lige ud af motorvejen, ikke? Og så er man der en halv time efter. Men når sneen kommer, så bliver alting jo lige pludselig meget mere besværligt. Og det er træls for nogen, men der er altså også nogle af os, vi glæder os over, at vinteren den kommer. Fordi den kommer altså også med ret mange gode ting, synes jeg. Som for eksempel, som nævnt før, at sådan noget som æg fra dræbersnegle og sådan nogle ting, der de fryser ihjel. Så vi kan håbe på, at vi får frost nok i løbet af vinteren, til at vi ikke kommer til at slås nær så meget med dræbersnegle, som vi gjorde sidste sommer. Fordi at det var jo helt ude af hampen. Men sidste år, på det her tid her, der var det vinteren altså også bare våd og trist og grå
og ikke ret meget frost, og ikke ret meget sne, eller noget som helst. Men jeg kan jo se på det hele, at hvis du ligesom jeg godt kan lide sne, så er det jo med at komme ud og nyde det nu. Fordi at sneen, den er sjappet. Det betyder, at det er tøsne, så det betyder, at den er her ikke i særlig lang tid. Den er formentlig væk igen om en times tid, eller 2, eller noget. Og det drypper også allerede hist og pist, hvilket fortæller mig, at jamen, det tør noget af det. Men nu må vi se, fordi at, som sagt, der er jo også, de har også lovet, at det bliver frostvejr i løbet af dagen. Vi får dagsfrost i løbet af i dag. Så det er med at finde det varme tøj frem, finde dynerne frem og smide dem på sofaen, eventuelt nogle stearinlys, og lige at holde varmen indendørs. Og så, de er også, der ikke skal på arbejde, men det er jo bare hygge om vores børn, der har juleferie. Og til alle, der skal på arbejde, jamen kør forsigtigt. Og tag jeres forbeholdsregler. Lad være med at presse hinanden, lad være med at overhale hinanden i tide og i utide. Kør forsigtigt, fordi at vejene derude, de er smattet, og de er glatte. Og der kan lynhurtigt opstå nogle ulykker ude på det landevejene og på motorvejene. Men det så tror jeg ikke rigtigt, jeg har mere lige nu at sige. Andet end, hvis du godt kan lide min video, så klik lige like. Og hvis du godt kan lide det, der sker inde på min kanal, og rigtig gerne vil følge med, så klik på subscribe, og klik ned på klokken, og så får du notifikationer, lige så snart, at der kommer noget på kanalen her. Og næste gang vi ses forhåbentlig, så går vi i gang med at planlægge haven, som den skal være i 2025. Jeg går med nogle overvejelser, blandt andet at det store fintræ, det måske skal gives væk, hvis der er nogen, der gerne vil have det. Det skal i hvert fald være væk, fordi at det er alt for stort nu. Det tager en masse plads i forhold til, at jeg måske kunne dyrke nogle ting, der er lidt mere bevendte for mig end lige finer. Finer er en lækker frugt for nogen. Jeg bryder mig ikke så meget om den. Men det er jo ikke noget, at jeg som sådan kan leve af. Så der kommer nogle planlægning. Når nu at vi lige kommer lidt længere hen og sådan noget, der lige kommer lidt mere overskud og så videre. Det er hverdagen, den kører lidt mere normalt igen. Men det var det fra mig for nu. Og husk, subscribe, klik klokken, og så ses vi lige så snart, at jeg har noget at kan putte op på den her kanal her. Kør forsigtigt derude. Gå forsigtigt. Pas på hinanden. Som altid. Vi ses. Hej!